Det blik, man får af kunderne i det øjeblik, når man har hjulpet dem, det er jo fuldstændig klasse for sig selv, ikke? Og også det, der gør, at jeg personligt står op om morgenen og er glad for at tage på arbejde. Hej, jeg hedder Rizwan, og jeg er autotekniker inde ved SOS Dansk Autohjælp. Det, der er glæden ved at køre rundt som autotekniker, det er, at jeg kommer hele tiden rundt. Det er hele tiden nye steder, og på den her måde, der får man også set en masse forskellige ting, en masse forskellige mennesker, for ikke at sige en masse forskellige biler. En typisk dag for mig som autotekniker, der er et godt tempo på, uden at det er stressende. Vi kører jo fra den ene sag til den anden sag, og på den her måde, så er vi jo på farten hele tiden. Vi har jo kun det udstyr, vi har med i bilerne, og opgaverne, de kan jo byde på lidt af hvert. Så derfor er det en vigtig ting, at vi kan være kreative, og vi kan tænke ud af boksen, fordi det er enormt vigtigt, at vi får lavet de rigtige løsninger, og det er også enormt vigtigt, at vi rent faktisk får løst opgaverne. Hej, du har brug for starthjælp. De kvaliteter, jeg ser som en god autotekniker har, det er jo, at man er imødekommende, man er god til at forstå kunden ude på opgaven, fordi forstår du kunden, så får du også et større indblik i, hvad problemet helt præcis er, og det hjælper dig også med at få løst opgaven på den rigtige måde. Vi er jo en tjeneste, som er til rådighed 24/7, og det skal man jo selvfølgelig have til at passe ind i privatlivet også. Jeg synes personligt selv, at det fungerer rigtig godt for mit vedkommende, og det er også det, jeg har indtryk af fra andre redere. Det, der i sin tid fik mig til at søge jobbet hos SOS Dansk Autohjælp, det er, at jeg har jo en kæmpestor interesse for biler og en personlig passion for det. Samtidig så elsker jeg også at komme rundt samtidig, så man ikke er låst inde på et værksted. Og det er jo den store forskel, jeg kan mærke fra at gå som at være automekaniker til at være kørende autotekniker.